Hvorfor er du med, Astrid? Jeg er med, fordi jeg gerne vil have indflydelse på det område, jeg bor i. Ja. Og så vil jeg gerne være med til at bidrage til et godt fællesskab. Det er faktisk meget godt svaret. Altså, jeg tror, det er vigtigt, at der er nogen, der går ind og tager ansvar. Altså, vi er jo i en beboerforening, hvor der er en masse mennesker, som bare bor. Men jeg tror også, det er vigtigt, at der er nogen, der er ligesom med til at sætte de rammer, som vi bor under, og tager ansvar for det. Og det tror jeg, at det er en af grundene til, at jeg er med. Det er til at melde dig ind. Ja, men jeg har interesseret mig for beboerarbejde i mange år, og været interesseret i at være aktiv i demokratiet. Lige siden jeg var ung, hvor jeg var græsrod, og faktisk også med i noget beboerarbejde, og fredsarbejde og fagforeningsarbejde. Afdelingsbestyrelsen. Du spørger om, hvorfor jeg vil være med i afdelingsbestyrelsen. Det vil jeg, fordi jeg er rigtig glad for at bo i den her afdeling, men jeg vil også gerne bidrage til, at det er en god afdeling, i stedet hvor det er godt at bo, og hvor det er spændende at bo, både for børn og voksne. Og det synes jeg, man kan bidrage til i afdelingsbestyrelsen. Hvad synes I beboerdemokrati mest af alt handler om? Skabe et godt fællesskab, synes jeg. Skabe gode muligheder for dem, der bor i afdelingen. Også give muligheder for folk, forskellige muligheder. Vi kan ikke alle sammen være medlem af afdelingsbestyrelsen, men så kan vi bidrage på andre punkter. Jeg synes, det er vigtigt, at beboerdemokratiet det udvikler sig, og det åbner sig op til at blive mere end afdelingsbestyrelsen. Det kan jeg ikke sige bedre.